bare sådan, hvem, hvad, hvem har penge? For det vil jeg da også have noget af. Må jeg være med? Men jeg er på vej hjem, man er på vej hjem fra skole, ender med at join et gang. Noget værre noget. Eller blive gang banged. Nå, hvad tager Ronny? Han tager den, så tager jeg den. Det er ellers mega fedt. Alt afhængig af, hvordan jeg spiller i forhold til, hvordan Philip spiller. Husk at sætte like, det kæmpe like Ronny gang. Nå, hvor skal jeg sætte det hen? Op her. Op i din mor. Wow. Jeg sætter den ude i... Red. Nej. Enten construction eller ude i garage. Nej. Hans nej. Ja, construction. Helt for Ronny. Det er det rum, der er ved siden af cash. Det er ikke Ronny. Nej. Det... Nej. Altså der med nej, værktøjet. Nej. Ja, construction Ronny. Ja. Nej. Ja, det er rigtigt. Nej. Det er sådan en ombygning. Står der ikke. Nå. Vi satser på, at jeg finder. Åh nej. Kan du ikke bare sætte den i garage, hvor du så ved, hvor du er? Kan du ikke tage min hånd og hjælpe mig? Aha, drone! Au! Hvad fanden siger du af til? Au! Kan han sidde og sætte sin bandits eller hvad? 5 seconds. Nej, okay. Virker det ikke tæt? Device activated. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Deploying jammer. Hvem er der ikke har taget en armor? Det er mig. Det er mig. Nu dør du ikke der igen. Ej, men jeg tror slet ikke, der er nogen her. Jeg har slået 2 gange på døren, så du kan løbe direkte igennem den. Ja, jeg kommer igennem noget. Vinden på B bliver skudt op nu. I'm reloading! Åh, ej, nå. Det finder jeg ikke, jeg prøver at holde herinde. Skal der er noget her nede omkring. Der er en, der er hoppet ned også. Der bliver sprunget nu. Breach. Fuck kommer hernede nu. B, ind på B. Ja, men jeg har også en nede ved garage, og jeg bliver også spottet, og... Rønne, kan du heal mig? Eller er det svært lige nu? Ja. Nej, fuck bare sig selv. Man. Sig selv. Nå, hun kommer ind. Tag kameraet. Jamen, jeg har kamera i bunden. Hun står hernede. Hun kommer ikke op. Hun kommer op af trappen nu. Hun går op ad trappen. Trappen garage. I har en til dernede stadigvæk, en fuck. Og jeg falder ned. Så er det godt, bare blive liggende. Ja, hun pusher tæt, hun pusher tæt. Hun står i breach. Hun står vindue. Hun pusher vinduet. Hun står breach. Og den sidste var en bug, han var set nedenunder. Nej, bug er død. Bug er død, vi ved ikke, hvad den sidste har modtaget. Jeg holder rød. Jeg har garage. Jeg har construction. Det lyder breach. Det lyder breach, funny. Ja. Ja, han er breach. Jeg går red. 15 seconds left. Bare vent, Ronny. Vi ender. Husk han skinner plant. 10 seconds left. 5 seconds left. Han planter. Nu, push begge to. Tak, drenge. Super. Godt, Ronny. Sindssygt. Forever. Sindssygt. Forever. To gange. To gange bold. To gange. Ja, ja.
to gange bolden blev du reddet, fordi du ikke kunne eksekvere. Undskyld, jeg klarer en vink. Slap af, slap. Ronny, seriøst, jeg gider snart ikke at spille med dig. Du bliver så toxic lige snart, det er en god runde. Philip, Ronny, det er fordi, jeg får så meget skrald den anden vej. Nej, jeg bare gør det mindste. Det er bare en bedre runde. Mute, Philip. Det er en mega god runde for mig. Bandit. Mute, Philip. Nej, jeg kan ikke spille mute. Jeg kan ikke spille mute. Philip, du tager fucking mute. Jeg kan ikke spille mute. Jeg kan ikke spille mute. Det hele nu. Vi kan ikke lukke det hele nu, jo. Vi kan ikke lukke det hele nu, jo. Skal bare lukke noget af det. Åh, Philip. Det er for satan, mand. Au! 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 Det er Mathias' problem, at jeg kan ikke ramme. Det er jo ikke nødvendigt, du skal ramme. Du skal lukke af. Undskyld. For jeg gider ikke have en dårlig KD, det er bare fordi du begynder at spille Castle, altså. Hvor godt det er med, jeg ikke fejlet nogen gange, da jeg gjorde det. Vi skal prøve en anden variation. Ja, Mathias, det er sundt at variere sin kost og sine taktikker. Jeg ved aldrig, hvor fanden jeg skal tømme. Det kan jeg måde på shotgun. Ja, det gør jeg også. Stop. Nu siger tjener Kasper, han er... Slukker jeg også. Ja, ro nu. Kasper ikke engang sætter det ikke op nu. Place device. Hold nu op. Nordstærs vinduet. Og jeg løber rundt, okay. Mathias. And he's gone. Ah! Løb, Kasper! Jeg lyder omkring vinduerne på Sussel. På vinduet. Okay, de er to ude på vest. Tre ude på vest, faktisk. Kan du komme op, Philip? Og de får åbnet nu. Jeg har åbnet herude nu. Ja, okay. Kasper, lige komme, kan du komme lidt længere frem, så jeg kan lige give dig penge? Stå stille. Kom nu for fanden. Ja. Stå stille i et rum, mand. Nej. What the fuck? Skal du ind? Nej. Someone is tracking you down. Identity has been compromised. I'm dry. Ah! Det er åbent lille office. Oh fuck yeah. Jeg kan sgu ikke gøre så meget ved dig, Kasper. Nej. Han kom, mand. Trillede jeg ikke engang med ham? Fucking cunt, mand. Nå, der kommer ingen construction. Han kommer ikke ind. Ronny, jeg skal nok sige, når han kommer ind. Jeg har kamera. Ja, han er på vinduerne på sydsiden. Ja, nu så lad dem op ind. Kommer en mere herude? Jeg har en herovre også. Godt. Diffuseren ligger her. Åh, der er en mere derude. Fuck mig, mand. Ronny, du har hende over mig. Ja, jeg har sgu det. Op 4, last op standing. Godt, dreng. Godt. Sindssygt. Sebold, det virker fint med bandet. De åbnede, Philip. Læg mig nok derinde, jo. De havde jo også fået åbnet med en mute. Hold nu op. Jeg forstår ikke, hvor alle vores vægge er blevet af, fordi der var ikke til at lukke det ind på badeværelset. Det er fordi, at Ronny han lukkede... Tre er lukket. Jeg har lukket hele construction af. Det får jeg nemlig ikke gøre. Det var dejligt. Hvorfor gør ikke det? Det gør vi ikke gør. Det gør vi ikke. Nej, men hvorfor? Men det fungerede fint. Nej, fordi vi fik sprunget der. Vi vandt jo! Ja, lige præcis. Så længe vi vinder, så virker alt. Philip. Jeg tager ikke mute denne. Jeg tager noget til at lukke af med. Jeg tager pænt. Altså, egentlig er der jo ikke behov for at lukke af med noget hernede i kælden. Nej, men vi gør det alligevel. Som sådan. Vi gør det alligevel. Jeg lukker church af. Hold da kæft. Jeg løber op og lukker hatches. Nej, det gør jeg. Ronny, du sidder vel ikke ovenpå nu?
Protect the bombs. Ej, jeg skal sætte mig ovenpå. Jeg lukker church af. Jeg skal sørge for at have din, holde din røv ude. Der er lavet rotation nu. Og Kaspers. Sådan er jeg bare. Nej, tak. Place device. Device positioned. Device activated. Be advised, Op 4 has found a bomb. Oh. 10 seconds to insertion. Det er for dårlig. Tak. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Ej, det er vi bare ved at åbne det der. Det er så det. Blue, umiddelbart. Activated device. Vi går og bader deres hånd på. Okay, vi er 3. Big Ace. Udenfor. Jeg tror, de kommer dirt. Der kommer nogle dirt nu. Der er også nogle blue. Der går væk herfra. Fik game blue. Det er bomben. Også. Bomben ligger blue. Mhm. Jeg sidder. Fik stadig en her. Stadig en i dirt. Fint. Og det var en fuse. Jeg forlader dig. Jeg kan lige spille noget Candy Crush med. Der bliver kastet med et eller andet. Han kommer nu. Det kommer for dirt. Nej, de kommer blue. Nej, der er også dirt. Der er en blue. Jeg kommer noget main. Ja. Den står billedet lige hvor jeg pinger. Ja, der står også en lige på ping. Ja, jeg holder blue. Jamen hun sidder på ping. Hun er på ping. Reload. Hun er her stadig. Ja, der er en Ronny for helvede. Ja. Ja, men der er stadig en blue. Op 4, last operator standing. Vi venter, Ronny. Kan du hylde mig op? Ronny? Ja, hvis du for fanden spotter. Jeg sidder på siden af dig for helvede. Når du der? Der er ingen koncentrere om, hun er blue. Hun står i døren. 10 seconds to go. Går hun ikke mere. Hun fik ham her. Hun kan komme, hun kan komme ind. Hun kan komme ind på en af gården. Dør, dør, dør. Kig på penge. Kig på penge. Mathias. Jeg sidder bare og gemmer mig. Jamen for helvede, kig nu på pengesten. Jeg gemmer mig. Han gemmer sig. Han holder sig i live. Hans KD. Jamen, det er typisk. Det er næste. Der ikke eksisterer noget. Så det hvad fuck mener du, mand? Men du kan score på det. Mathias, hvad er din KD? Hvad fuck mener du? Mathias, hvad er din KD? 0,7? 0,9, Philip. Nu skal du lige starte af. Står jeg af fandme heller, ikke? På en god dag. Wow. Uff. Au, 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 ah! Okay, nej, de er nok ovenpå. Jeg tror, de er ovenpå. Du tænker, det er et fandme dorte call-out. De er begge to dirt, og så bliver jeg bare skudt i ryggen. Nej. Hvem sagde det? Ronny sagde det. Okay, nej, jeg sagde ikke. Jeg sagde, der var... Der jeg havde kun sagt, der var en dirt. Der blev sagt, de er dirt. Nej, det gjorde jeg ikke. Der blev sagt, okay. De er glem begge det. Nede. Der blev sagt, de er dirt, og jeg vil gerne løbe den tilbage. Jeg optager den her, tilbage. Fordi der blev sagt, tilbage. De er dirt. Jeg kan godt lide, at Kasper ikke er med dig. Det synes jeg, Ronny må have sagt noget rigtigt. Der blev sagt... Jeg synes, der blev sagt, der er en i dirt, så de er begge nede.
Jeg hørte de er dirt, og så peakede jeg dirt, ja, ja. Og så blev jeg skudt altså, sådan er det med alderen, Philip. Det går bare ned ad vejen. Sådan det. De er ikke ovenpå. Overhovedet ikke ovenpå. Er de ned under, Kasper? De er overhovedet ikke ovenpå, vil jeg sige. De er ned under, Kasper. Bare Kapkans. Point til mig, motherfucker os. Så skulle jeg ikke lukke bare. Yeah, er han løbet bare, eller hvad? Hvem Kapkan er det, jæger? Hvem Kapkan jæger? Nå, ja. Kapkan jæger? Nej! Bold, din KD, den er faktisk på 0,91. Åh, oh, hva? Er der sindssygt en improvement, hva? Så kan man sgu ikke sige noget. Vi er masser. Det er stadig lort. Wow. Trash, bro! Loading mag! Der sidder en derinde. Hvad you have dropped the diffuser. Tak for det, Ronnie. Han står der stadigvæk. Han står op her på pengen. Nu løber han til mig. Det er for sent nu. Hvad er det bare i løben? Bare? Det ved jeg ikke. Der. Øj, fuck den! Hvor? Fuck, det var nedefra, mand. Shite! Jeg tror også, en, der er oppe eller noget sted. Kan du åbne op til dør? Jeg kan ikke se noget. Der er visual static ved main stairs. Jeg synes måske, jeg kan se en lille rød plet herop, som et altså, laserscope. Der var han. Fuck dig, mand. Gå nu ind og åbne fucking den anden. Så er han ude i dirt. Hvad laver du, din fucking skinke, mand? Så er en church. Mm. Er det ikke Vigil, du kan se? Vigil er død. Okay. Jamen det må være Pulse, så. Kasper, jeg dropper lige den her til dig. The diffuser. The diffuser is now han ligger under bordet. I church. Under bordet. Mm. Der er en drone dernede, du kan bruge, hvis der er. Så er han ved køen. 15 seconds left. Sjov, jeg skulle sige, der sidder en på i døren ind til church. 10 seconds left. Hvem har bomben? Ja, ja. Det er en på benet. Manden på church, Kasper. Ja. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at... You're out of time. Jeg vil ikke få lov til at plante den. Det er fordi, du står i en væg. Kom igen. Det er også ærgerligt, det er også godt spillet. Ja, vi har to matchbold endnu, det er fint, ja. Det er okay. Ja, om det er det der, så dumt animationen kræver, at du ikke, altså du kan simpelthen ikke stå med hovedet mod en væg og plante. Så er den bare sådan. Det kan jeg forstå heller ikke, hvorfor der ikke er blevet taget den der kapkan. Nej. De... Det... Har I ikke været to, der er gået ind der? Eller? Nej, de lod church. Nej, vi gik igennem, det er fordi de gik igennem hullet. Ja. Vi brugte alle sammen hullet, der var der. Church hullet. Jeg vil bare blot. Og jeg havde ikke været der i navn, så helt inden. You need to use your drone to locate a bomb. Seriøst, bold. Og så lige fordi du lige har fundet bomben, men der var ét point imellem os lige før. Du havde 13.65, og jeg har 13.64. Og du har alligevel 3 kills mere end mig, men det er fordi jeg har 3 assist. Har du været rundt med bomben? Ja,
Your drone has found a bomb. Sådan er det. Bomber er gode. 10 seconds. Bomber er gode, bomber er godt. Bomber skal bygges året rundt. Fuck nu af, men du kan se, du kan ikke se mig, mand! Tydeligvis. Oh! You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Jeg har tænkt på at skrive hovedet af dig. Gør det. Ja, men der sidder en nok her og peaker. Ja, han sidder bagved. Så bag gitteret. Ja, men jeg lever lige ind og sætter en... Har du lige... stadig håndgranater, Philip? Nej, du må ikke åbne af nu. Du må ikke åbne af nu, Kasper. Du må ikke åbne på en let tusen. Jeg har håndgranater. Hvad ved du? Kast en håndgranat ind herfra og bare derover til. Jeg ved ikke lige, hvad det er, Ronny han forventer, der skal gå lang tid. Ja, det er lov. Ja, det er fint, så... Skal jeg kaste en håndgranat ind der? Ja, du skal stå hernede, så du kaster den helt over til væggen, så det bliver åbnet. Ja, ja. Der er nogen deroppe, Ronny. Wow! For helvede, Ronny. Der er et S derovre, mand. Er du fucking seriøs? Nå, skal jeg ned nu, eller hvad? Du skal i hvert fald have, hvis vi skal åbne op. Jeg tror, Ronny havde været der, så... Nu, Kasper! Det var ligesom det, jeg havde. Der er frost, drenge. Der er frost. Pas på, når jeg vender vinduerne. Der sidder en lige omkring hullet, Kasper. Så jeg kigger rotation hold lige nu. Jeg ved, Kasper, ligesom jeg kan se noget. Der sidder en af lige nu. Der sidder Jäger. Ja, men jeg bliver sgu for to vinkler. Red og top garage. Vinduet, Kasper. Det er ham, der sad der. Ja, I har en red og en top garage. Vi har en construction ligeledes. Der er smoke, han har 5 HP. Så han er død lige om lidt. Der er en frostmund under vinduet til CCTV. Ja, kom så ingen. Over. Det smoke sidder fra alien, han går over til rotationen ind, over til red. Swapping mags. Kasper kan ikke komme ind der. Nej, det var lige at smakke, så han ikke kommer ind. Så rundt og lade. Det ved jeg ikke. Arh, du stod fandme, altså du kunne ikke komme ind der, Kasper, heller ikke. Jeg ventede på at ham der han ville hjælpe med at presse bare et eller andet sted fra. Ja. Ja, når du så gjorde klar til ham, så roterede han væk. Det er lækkert. Hvor er de henne? De er fucking big brain, mand. De er oven på et eller andet sted. Jim. Yeah. Jim. Jeg kan sgu ikke engang åbne ned fra med noget. Jeg skal noget med nogle granater, hvis det var. Skal der nogle granater? Har tre granater. Jeg er Philip, som kan skyde. Du sagde, du ville have granater, altså. Så kommer der sat med granater. Ja. Ej, men jeg tænker, det er meget fint med alle de vinduer og sådan noget. Bare en del af ADS eller sådan noget, så... Jeg skal bare have kamera over i... Bliver din egentlig taget... Bliver Sofias taget af ADS? Ja. Ja. Okay. Så... ADS tager vel det mest, det gør det ikke? Jo. Jo. Philips, kan du... Det var fedt dengang, man nogle gange kunne have både en flash og granater. Og nu kører du en drone derind, i det næste rum der. Hvad? Nå, ja. Vi skal bare vide, om der er en, der lukker vinduet. Det du er i lige nu. Nå, vil du have en her, eller? Ja, jeg skal bare vide, om der er en, der går fra vinduet. Ja, jeg tror, jeg kan sætte den her. Jeg har her. Den kører meget, meget bredt. 10 seconds to go. Ja. Ja. Men så er vi et spørgsmål, bare skal lade være derovre. Bare... 5 seconds to go. Gå efter hatchen, og så...
Ja, men jeg tror det er fordi de vil gerne prøve, de vil gerne prøve at holde, så de kan stå på vinduet nemlig. Ja. Nå, men det skal de så også have lov til. Prøver jeg at presse... Vi skal åbne noget hatch snart før. Ja, men det skal jeg nok gøre. Det skal jeg nok gøre, I bør ikke bruge nogen. Prøv at se om jeg kan få et kamera på construction. Og ligesom har lidt... Okay, Valkyrie, jeg er i jægeren, er i construction igen. De er tre modsat lige nu. Nu skal vi... Jeg gør altså lige noget, så kan det godt være, det må briste eller bære det her. Og det er blevet åbnet. Er det mirror ude den vej, eller? Så må prøve at holde den alene. Philip, sidder en der, hvis du kører den væggen her. Ping 4 hurtigt, så vi presser den. Du sidder bad, Vals. Ja, der sidder en bag ved over ved sengen. Død. Der er en bad, Vals, Philip. Du kan komme ind, Kasper, fra plantet på gym. Jeg har ramt en construction. Fik en på starten herovre. Der er planter. Det er, hvis du bare kan holde dem, ikke stack construction. Fint. Ja, jeg sidder i construction. Jeg holder øje med trappen herovre. Er han over dig, Philip? Ja. Super. Jeg skulle lige redde min KD, mand. Ja, det var fandme lækkert. Jeg fik reddet min KD! Det er det vigtigste, Mathias. Fuck pushet. Bare jeg fik... Du er sgu da genial push, ja, mand! Det var fuck... Ej, det var fucking godt. Det var godt kaldt og egentlig at lade dem være. Ja. Men de kunne ikke komme ind? Nej. De har lukket sig... At de har lukket sig alle af, så du så længe bare holdt construction, så... Ja. Det var umuligt at få et retake. Så længe ja. Det var lige før, de spillede som Ronny ville gøre. Ah, okay. Oh. Der kan bare ikke af, der kan bare ikke ske noget positivt i den her gruppe uden der skal komme et eller andet. Nej, det er fandme utroligt, Ronny.